Der er vist noget galt her. Hvor er I mange? Lukas? Hej. Kigger du lige ind et øjeblik? Hvad er det for noget? Hvad er det, der er skidt? Ja, det kan jeg ikke sige. Måske det bedste, at du tager fri et par dage, ikke? Så kan vi få det her på plads sådan stille og roligt. Nå, hvad har hun nu fundet på, den lille bandit? Hvad er det, siger? Jeg kender min lille pige, og hun lyver ikke, og det har hun aldrig nogensinde gjort. Så hvorfor skulle hun lyve nu? Sindssygt eller hvad? Hvis du har rørt min lille datter, så får du en kugle lige i panden. Han var på at smadre mit liv. Jeg ringede og sagde, at der er sket alt muligt klam nede i børnehaven. Du skal ikke høre på, hvad de siger, Magnus. Det er min bedste vens datter, det ved du godt, ikke? Jeg tror på børnene, Lukas. Det har jeg altid gjort. Men for helvede, du har jo ikke gjort noget. Det er dem, der er blevet syge i hovedet. Smut hjem med dig. Kan du så ikke hilse mig at sige, at han ikke skal handle her mere, og han skal heller ikke bede dig om det? Vil du sige noget til